rumah Iqbal di biskau. Siap aja. Ayah kata kau siap. Yang musibah, lupai. Yes, mul, ini skau. Kita play sekejap sama. Ya, dulu kini, selesai skau. Lupai, yes, mul. Ibu tak ada. Som om der nogen, der kigger på mig. De vil jo ikke prøve at beskynde sig. Nej, jeg kan godt høre jer. Men jeg vil ikke høre efter. Jeg lytter ikke efter et ord. Nej, stop det. Stop det. Rolle kommer ikke tilbage for at hente dig. Ikke nu. Ikke det, det er værd. Må hellere selv finde hjem, Ulle. Gennem skoven. Nej, Rolle sagde, jeg skulle blive her. Gennem skoven, Ulle. Vi vil vise dig vej. Der er ikke ret langt, Ulle. Hold da op. Hvem er I? Nå, vil det ikke være dejligt at være hjemme, Ulle? Dejligt varmt og trygt. Vi vil vise dig vej, Mulle. Ja, måske det vil være bedst. Nej, men Rolle sagde, at vildskoven er farlig. Denne vej, Mulle. Vi skal nok sørge, at vi kommer sikkert hjem.